Optagelse. Had. Kigger. Okay. Så stopper vi en gang. Ja, og også ja. Kom. Hvis I prøver at komme herover sammen med os andre, og så kan vi sætte os ned. Så kan vi prøve at tale det igennem en gang. Ja, så tror jeg lige, at vi starter med at høre dig, Jesper. Hvordan følte du det? Jeg følte som om, jeg blev rakket ned og holdt udenfor. Ja. Men følte du, at det var Morten? Ja, Gud gider så. Var du bange, eller hvordan? Ja, det var jeg. Ja. Ole, hvad siger du? Jeg følte mere, at det var sådan noget voldsomt noget. Ja. Altså, jeg synes, at det skulle være sådan noget med, hvor man hæver næsen frem, altså sådan noget psykisk vold, ja. I stedet for. Ja. Og Bjørn? Nej, jeg synes, at det kørte sådan set på det psykiske ved, at det var egentlig ikke rigtig vold, altså. Det var sådan nogle små chatting, altså hvor det var irritation, ikke? Ja, jeg tror, du er inde på noget af det rigtige her, ikke? Men jeg synes, vi stopper det nu, og så vender vi tilbage til det i morgen. Der har vi også en time, ikke? Så er noget andet, der brænder på, og det er, at vi endnu ikke har fundet ud af, hvad vi skal gøre med det andet bud. Det der med, at du skal elske andre, som du elsker dig selv. Er nogen af jer, der har et bud på det? Ja, Jens, jeg har en idé. Ja. Kunne jeg ikke få lov til at lave en film om det? Jo, det lyder egentlig godt. Hvad siger I andre til det? Ja. Men der er bare én ting, ikke? Og det er, at du må huske på, at det må ikke vare længere end 10 minutter, vel? Nej, men det er ikke noget problem. Jeg tror, det er en helaftensfilm, vi skal lave.